skal forsøge at uddanne vores unge mennesker til at udleve deres drøm. Det er hårdt at være akademist. De her spillere skal uddannes til at kunne konkurrere fra dag 1 af. After performing every game. Der er jo altid pres på ens præstation. Måske lidt for meget en gang imellem. Det er en vigtig del at have med, at man ved, at man kan rejse sig igen. Kom nu, gutter! Kom nu, pres! Igennem 15 år har de lovet guld og grøn skov. Der må ske noget for helvede. OB er fællesskab. If you get a chance, you have to grab it. Deres drømme ligger i vores hænder.